Vi gør mange ting i fællesskab i samfundet, med vores naboer, med vores kolleger, med vores venner, med vores familie. Ting, vi gør helt frivilligt og sammen og er fælles om. Som der ikke er nogen statslig regulering af, og hvor der ikke er nogen, der tjener penge på det, eller tager afgifter for det. Og de her fællesskaber, som opstår frivilligt, har vist sig at være fantastiske til at forvalte fælleder. Og fælleder, det er de fælles ressourcer, det er de ting, vi ikke har nogen til at eje eller nogen til at kontrollere, men som bare er vores fælles ressourcer, som havet eller luften eller sproget eller kulturen eller ånden eller mellemmenneskeligheden i samfundet. Altså alle de her ting har det virkelig vist sig, at fællesskaber og mennesker er meget bedre til at forvalte end de traditionelle styringsinstrumenter, som penge og love og regler i virkeligheden er. Og man kan kalde fællesskaber, der forvalter sådan nogle fælleder, for fællesskaber. Og det er for mig at se vejen frem.